Velkommen tilbage til Ghost TV. Vi er så heldige i dag at sidde her med hele Danmarks dancehall duo, James Brown. Velkommen til. Tak skal du have. I har lavet nogle nye numre, lytter ikke til dem, og inficeret. De har en lidt anden lyd, end det I startede med at lave. Det helt klassiske dancehall. Kan I fortælle lidt om det? Hvordan det er gået den vej? Altså, det er jo ikke vores nyeste nummer. Vi har to singler efter det, der hedder Geronimo og Ilse Blokken. Ja. Men vi kan, det ved jeg ikke, om du Ilse ved Blokken også, for den sags skyld. Ja, ja, ja. Kører en lidt anden, ja. Lidt anden tilgang til det. Ja, altså det er jo noget med, at vi har jo egentlig, i bund og grund har vi egentlig ikke så meget løs. Nu ved jeg, at du i starten sagde dancehall duo, men hvis du tænker over det, så er der jo en, og som du selv lige nævner nu, er der jo nogle ting, der strækker sig lidt ud over dancehall-universet, fordi sådan noget, som lytter ikke til dem, er jo en mere sådan, måske, hvad kan man sige, sådan en mere Motown-agtig ting, og inficeret er jo nærmest funk. Vi laver jo al vores musik selv. Vi går ikke til en eller anden producer, der siger, om I skal være Aqua, I skal være Bruno Mars, I skal, altså, ja. Så er det os selv, der siger, nu skal vi være Aqua, nu skal vi være Bruno Mars. Altså, så det er jo den frihed, vi har, og så har vi også den kærlighed til musik, at vi gerne vil prøve forskellige ting med Geronimo, som er mere urban og sådan hip-hop-agtig, og vi har Ilse Blokken, som nærmest er nærmest en fire i gulvet ting, og Fugle, som jo er nærmest afrikansk dancehall, og altså vi kan, på den måde kan vi bevæge os lidt rundt omkring tingene. Jeg har altid godt kunne tænke mig, at det var sådan lidt ligesom Beastie Boys, altså de kan lave Intergalactic, som er totalt, hvad kan man sige, sådan en elektronisk ting, og så kan de gå over og lave Sabotage, som nærmest er punk. Altså, de gjorde det hele. Lige præcis, ja. Så hvis du hører et album med dem, så ved du godt, det er Beastie Boys, men du ved ikke, om det er en øjeblik, om du skal spise en jordbærterte, eller om du skal have en tatar-bøk. Inspiration er generelt sådan et stort samsurium af alt det musik, man hører. Ja. Det er jo det, man ligesom man går ind, og så ved du, det kommer ind, og så lærer det sig et eller andet sted, og det er med til ligesom at komme ud sådan, i sådan en blandet, altså ligesom sådan en kødhakker, du putter bare ned, og så kører du bare. Så kommer der noget helt andet ud. Okay, shit, vi har den her på panden med den. Åh, se hvad vi har lavet. Ja. Så det er sådan en, det er jo sådan en sammenskudskild. Altså det er jo lidt sådan en, hvad kan man sige, sådan en musikalsk fondue et eller andet sted. Sådan en god 80'er ret der. Du kommer fra en lidt anden baggrund i forhold til musik. For mig der har det ikke været på professionel plan, før vi vandt Karrierekanonen. Og så et stykke tid efter. Du er stadig en amatørkanon. Så et stykke tid efter. Man skal huske at være amatør altid. Amatør, det er jo latinsk og kommer af amat, som betyder elske. Så hvis du er amatør, så vil du elske det. Hvis du er professionel, så gør du det for penge i bund og grund. Så hvor er I så jeg henne? Vil hellere være amatør resten af mit liv. Ah. Ah. Er I blevet professionel nu? Eller er I stadig lidt amatør? Nej, vi er amatører, så med på baggrund af, hvad Lasse lige har sagt. Jamen, det er faktisk tit, at man rummer amatør, når folk siger, så bliver det sådan lidt nedladende. Man bruger amatør, yeah. Og siger man amatør. Det betyder bare, at du elsker det, du laver. Så kan man lige huske skuddet til min latinlærer fra gymnasiet. Ja, det må man sige. Men jeg vil gerne binde en sløjfe på den, fordi, så jeg lige kan færdiggøre spørgsmålet. Fordi jeg har ikke levet af musik, før at vi vandt Karrierekanonen, og et stykke tid efter tager mit job op som pædagog. Så det er en levevej, amatør eller professionel. I er sikkert også blevet spurgt 1000 gange for meget om, hvorfor jeg hedder James Brown. Så jeg har gjort mit forarbejde. Fedt. At det er noget med, at du har en eller anden notesbog på din iPhone, ja. som der er en masse skæg ting i. Ja. Der er blandt andet noget med ting, der var op at vende. Det var Justin Reefer, ja. Og hvad havde vi ellers? George Cush. Britney Houston. Britney Houston. Jeg så den faktisk, jeg bladrede forbi den på et tidspunkt. Jeg var lige, sad lige og kiggede i den her anden dag. Der kom jeg ned, der var stort eller midt i. Der også faktisk, synes jeg, der var ret god. Nick Holte. Ja, Nick Holte. Ja, så Nick Nolte. Ja, det er også fedt. Ja, Nick Holte. Kunne vi have risikeret at høre sådan den nye single Geronimo fra Nick Holte? Eller? Det kunne man sgu sagtens have været. Altså, George Cush. Det kunne det sagtens have været. Det kunne simpelthen have været. Så, altså, det var nok det dummeste navn, man nogensinde kunne vælge i verden. Det var nogle af de navne her. Men et eller andet sted, så er vi også sådan lidt. Altså til dels, fordi det bare så alle misforstår det. Sådan James Brown, men okay. Hvad, du ved, kommer han helt fra USA for at spille? Altså, folk, nu kan man sige, nu er tieren i den grad ved at falde for folk. Det har bare taget så meget mere tid for ligesom at etablere sådan et navn. Der er også en masse, hvad kan man sige, sådan social media forhindringer i det, fordi du skal have en umlaut og alle de her ting. Det er sindssygt svært at søge på. Det er svært at søge på, hvis du ikke lige ved, hvordan man staver det. Vi bliver stadigvæk stavet forkert. Altså, ja, det gør. Vi var ude og spille to steder, gang ude på de her festivaler, har vi spillet ude på, altså været spillet hovednavn på festivaler, ja. Og så alligevel så skriver de forkert på vores skurvogn, staver de til James Bond forkert. BROWN. Mm. Mange af jer sange handler stadig om fest og værtshus og sætte ild til en blok. Det er rigtigt. Vi er specielt blevet meget, meget ældre og næsten gamle. Men hvad spørgsmål er, bliver der kompenseret en lille smule for et tal, der går opad med alderen? Eller er det fordi, stadig fyrer den af? Det eneste tal, der går opad, det er vores streaming-tal.
For jeg har aldrig haft det. Jeg tror i hvert fald ikke, jeg har haft det yngre nogensinde. Nej. Hvis vi skriver om fester, det hedder med, altså, hvad kan man sige, vi er nogle festtosser. Ja, det må man sige. Det, på den måde, der kan vi sgu leve rimelig godt op til, til den ting der. Nu kan man sige, der er jo også nogle ting, altså i vores seneste Inficeret handler jo om parforhold. Det er jo egentlig en ret voksen sang. Det er jeg har spæst for børn nu, ikke? Er det ikke rigtigt? Nej, jeg har et barn. Du har barn, ja. Ja. Jeg har ikke nogen, så vidt jeg ved. Det er ikke, hvad han ved af. Altså, jeg ved, men der skal nok være en kanadisk unge. Et eller andet. Hvis I fester så hårdt, så kan du godt være jo. Så, nej, for børn er gået meget til fest. Ja. Altså, vi har heldigvis kollegaer i branchen, der er langt ældre end os. Så når de stopper, så ved vi, at vi har sådan 5-6 år tilbage. Vi vil ikke nævne nogen navn. Vi vil ikke nævne nogen navn. Der er masser af gamle rødder derude. Ja. Så Papa. En sidste ting, lige til at slutte af på. Står der et eller andet helt vanvittigt i jeres rider? Mm. Ja. Det er sådan nøjeren. Altså, vi har en, vi skal have 3 zebraer altid backstage. Det skal vi. Udstoppet. De må ikke være levende. Der var engang nogen, der satte levende. Så nej, det passer. Vi har faktisk ikke rigtig noget. Vi har ikke en skid. Nej, så det er da røvkedeligt. Vi har en lav. Kunne vi ikke bare have det på? Jo, så jeg har faktisk... Men... Altså, vi har noget mørk rom, som aldrig bliver godt, vi har skrevet. For eksempel Diplomatico. Ja. Og så står der altid en Havana Club. Morgan, eller... Og det er fordi, at de har skrevet for eksempel Diplomatico. Så sådan, ja, for eksempel, men vi har også den her. Så det, vi skal skrive Diplomatico. Ja, lige præcis. Jamen, vi skal lige have tegnet den rider der, ikke? Vi skal den sygeste... Nu har vi været ydmyge lang tid. Så sygt meget. Jeg hørte om folk, der får, så har 3 flasker Moët, og... Var det ikke jer i positiv profil engang, der bestilte en skål af det hvide pulver, der var inde i Superfly? Nej, det var Humleridderne. Var det Humleridderne, ja. Men det var noget med, at I havde aftalt det for sjov, bare for at se, om de ville gøre det, ikke? Det ved jo. Eller nej, Humleridderne gjorde det for at se, om det havde jeg faktisk helt glemt. Og kom de så? Ja, så nogle steder, der var skålene, så stod der en skål, og så var der Superflyers-lakridser ned i. Men nogle steder, der havde de taget det ud og drysset det ud. Tusind tak, fordi I kom, dreng. Det var fedt. Jamen, selv tak. Vi glæder os til at fange showet senere. Det er fuldstændig ligesom med natholdet, det her. Ja, ja, vi skal bare lige have en fed kop. Vi får lov til at snakke meget mere om os, og mindre andre brændholde.